Du ligger på ryggen og slapper helt af. Mærk hele din krop. Mærk hele bagsiden af kroppen. Og kontakten til underlaget, du ligger på. Mærk hele kontaktfladen til underlaget. Helt op fra baghovedet og ned til hælene. Lad kroppen få lov at synke ned i underlaget. Og mærk, at du hviler mod underlaget. Nu lader du opmærksomheden gå til din højre hånd. Mærk din højre hånd og knyt den så. Knyt hånden stramt. Du skal virkelig stramme til. Mærk spændingen i din højre hånd. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i din højre hånd. Og giv så slip igen. Og igen skal du knytte din højre hånd. Knyt hånden hårdt. Mærk spændingen i hånden. Hold spændingen lidt endnu. Og giv så langsomt slip. Nu lader du opmærksomheden gå over til din venstre hånd. Mærk din venstre hånd og knyt den så. Knyt venstre hånd stramt, virkelig stramt. Mærk spændingen i din venstre hånd. Og giv så slip igen. Giv helt slip. Og lad alle spændinger forsvinde fra din venstre hånd. Og igen skal du knytte din venstre hånd. Knyt venstre hånd stramt. Stram godt til. Mærk spændingen i hånden. Og giv så langsomt slip. Og nu lader du opmærksomheden gå til begge dine hænder på én gang. Mærk begge hænder. Og knyt dem så.
Knyt hænderne hårdt, virkelig hårdt. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i dine hænder. Hold spændingen lidt endnu. Og giv så helt slip. Giv helt slip. Lad alle spændinger forsvinde fra dine hænder. Og igen knytter du begge hænder. Knyt begge hænder hårdt. Stram godt til. Mærk spændingen i hænderne. Og giv så langsomt slip. Nu skal du lave spændinger i musklerne i din højre overarm. Pres højre hånds håndflade ned i gulvet, så du spænder i højre overarm. Pres hårdt til. Mærk spændingen i højre overarm. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i overarmen. Og giv så slip igen. Giv helt slip. Lad alle spændinger forsvinde fra musklerne i din højre overarm. Og nu skal du lave spændinger i din venstre overarm. Pres venstre hånds håndflade i gulvet. Pres hårdt ned med venstre hånds håndflade. Og mærk spændingen i din venstre overarm. Hold spændingen lidt endnu. Og giv så slip igen. Og nu skal du spænde i begge overarme på én gang. Pres begge hænders håndflader i gulvet. Pres godt til. Og mærk spændingerne i begge overarme. Og giv så slip igen. Giv slip. Og lad alle spændinger forsvinde fra musklerne i dine overarme. Og nu skal du spænde i dine skuldermuskler. Træk skuldrene op om ørerne, så du spænder i skuldermusklerne. Armene hviler i gulvet, men skuldermusklerne er hårdt spændte. Mærk spændingen i dine skuldermuskler. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i dine skuldermuskler. Og giv så helt slip igen. Mærk nu afslapningen i dine skuldermuskler.
Lad afslapningen få lov at brede sig ud til dine overarme. Ud i dine underarme. Og videre ud i hænderne. Mærk afslapningen helt ud i dine fingerspidser. Nu skal du arbejde med musklerne i dit ansigt. Vi starter med kæbemusklerne. Bid tænderne sammen, så du mærker spændinger i dine kæbemuskler. Mærk spændingerne i kæberne, måske helt op i tændingerne. Og giv så slip igen. Og nu presser du læberne hårdt sammen, så du laver spændinger i musklerne omkring munden. Pres hårdt sammen med læberne. Mærk spændingen i musklerne omkring munden. Og giv slip igen. Og nu presser du tungen mod ganen lige bag ved fortænderne. Pres hårdt opad med tungespidsen mod ganen lige bag fortænderne. Pres hårdt til og mærk, hvor det spænder i tungen. Og giv så slip igen. Lad tungen få lov at blive helt blød og afslappet. Og nu kniber du øjnene sammen. Knib øjnene hårdt sammen, så du laver en masse spændinger i musklerne omkring øjnene. Mærk spændingen i musklerne omkring øjnene. Og giv slip igen. Og nu skal du spænde musklerne i panden. Rynk panden opad. Løft øjenbrynene, så du laver spændinger i pandemusklen. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i din pande. Og giv så slip igen. Og rynk nu brynene nedad, så du laver en spænding over næseryggen. Stram godt til. Mærk den spænding i din pande. Og giv så slip igen. Lad musklerne i panden få lov at slappe helt af. Lad panden få lov at blive bred, glat, helt afslappet. Lad opmærksomheden fortsætte op til toppen af hovedet og baghovedet, så du mærker hele din hovedbund. Du kan ikke ret godt spænde musklerne her, men du kan forestille dig, at alle de små spændinger, der sidder her, forsvinder. Langsomt flyder væk og forsvinder fra din hovedbund,
så hovedbunden bliver helt blød, helt blød, glat og afslappet. Nu skal du lave spændinger i dine nakkemuskler. Det gør du ved at presse baghovedet let ned i underlaget. Pres let nedad med baghovedet i underlaget og mærk spændingen i dine nakkemuskler. Og så ruller du hovedet langsomt over mod højre side, mens du stadigvæk presser let ned med baghovedet i underlaget. Og du mærker, hvordan spændingerne flytter sig om i nakken. Og du ruller hovedet langsomt tilbage til midten. Og du fortsætter over til venstre side, stadigvæk med et let pres af baghovedet ned i underlaget, så du mærker, hvordan spændingerne flytter sig om i nakken. Rul hovedet langsomt tilbage til midten igen. Og når du kommer tilbage til midten, giver du slip og slapper helt af i dine nakkemuskler. Mærk nu afslapningen i hele dit ansigt. Mærk afslapningen i kæberne, op over øjnene, til panden. Mærk afslapningen op i toppen af hovedet og ned over baghovedet. Lad afslapningen brede sig ned til dine nakkemuskler, videre ned til dine skuldermuskler. Mærk afslapningen ud i dine overarme, dine underarme, og dine hænder. Mærk afslapningen helt ud i fingerspidserne. Nu skal vi arbejde med musklerne i ryggen. Du starter med at presse skulderbladene sammen bagud, så du laver en masse spændinger i den øverste del af ryggen. Pres hårdt sammen med skulderbladene. Mærk spændingen. Mærk, hvordan det føles at spænde der. Og giv så slip igen.
Nu skal du lave spændinger i de store muskler ned langs ryggraden. Det gør du ved at lave en lille bue ind under lænden. Så du løfter ryggen op og laver spændinger i de store muskler langs med ryggraden. Stram godt til i rygmusklerne. Mærk den spænding. Og giv så slip igen. Lad rygmusklerne få lov at blive helt bløde og afslappede. Lad ryggen brede sig ud. Få god kontakt med underlaget. Og nu skal du stramme musklerne i dine endeballer. Stram hårdt til. Spænd musklerne i begge endeballer og mærk den spænding. Hold spændingen lidt endnu. Og giv så helt slip. Giv helt slip og lad alle spændinger forsvinde fra musklerne i endeballerne. Lad musklerne få lov at blive helt bløde, helt afslappede. Nu skal vi arbejde med musklerne på forsiden af kroppen. Du starter med at tage en rigtig dyb indånding, så du fylder brystkassen helt med luft. Tag en dyb indånding, fyld dig med luft, og hold spændingen, hold vejret et øjeblik på toppen. Mærk spændingen i brystkassen, og giv så helt slip igen. Giv helt slip. Lad musklerne i brystkassen få lov at slappe af. Træk vejret almindeligt. Og igen tager du en rigtig dyb indånding. Træk vejret dybt. Og hold vejret et øjeblik på toppen af indåndingen. Mærk spændingen i brystkassens muskler. Og giv så langsomt slip. Giv langsomt slip. Men giv helt slip. Lad musklerne i brystkassen få lov at slappe helt af. Og nu skal du spænde dine mavemuskler. Stram mavemusklerne, så du gør maven helt hård. Stram godt til. Mærk spændingen i dine mavemuskler. Og giv så slip igen. Og igen skal du spænde musklerne i din mave. Men den her gang skal du gøre det ved at trække maven ind. Træk maven ind og spænd musklerne på den måde. Mærk den spænding i dine mavemuskler. Og giv slip igen. Og så puster du maven op. Spiler maven ud, så du spænder musklerne den modsatte vej. Spænd mavemusklerne ved at spile maven ud.
Og giv slip igen. Og træk igen maven ind og spænd musklerne. Spænd mavemusklerne ved at trække maven ind. Mærk spændingen i dine mavemuskler. Og giv så helt slip igen. Giv helt slip i dine mavemuskler. Lad mavemusklerne få lov at blive helt bløde. Helt afslappede. Mærk, hvor meget plads der bliver indeni, når dine mavemuskler får lov at slappe helt af. Men nu skal du spænde musklerne i bækkenbunden. Knib sammen i bækkenbunden. Stram virkelig til. Mærk spændingen i musklerne i bækkenbunden. Hold spændingen. Mærk, hvordan det føles at spænde sådan i bækkenbunden. Og giv så langsomt slip igen. Giv langsomt helt slip. Lad musklerne i bækkenbunden få lov at slappe helt af. Bliv helt bløde og helt afslappet. Nu mærker du afslapningen helt nede i bunden af kroppen. Mærk afslapningen i bækkenbunden. Og lad afslapningen få lov at sprede sig op over maven og endeballerne. Videre op til den øverste del af kroppen. Op til brystkassen og ryggen. Lad afslapningen sprede sig op i skuldermusklerne. Videre op til dit ansigt. Mærk afslapningen i dine kæber. Op til øjnene. Og op over panden. Mærk afslapningen op i toppen af hovedet og ned over baghovedet. Mærk afslapningen i dine nakkemuskler. Og lad afslapningen sprede sig ned til skuldermusklerne. Videre ud i dine overarme, i dine underarme og ud i dine hænder. Mærk afslapningen helt ud i fingerspidserne. Og nu skal vi arbejde med musklerne i benene. Vi starter med lårmusklerne. Stram musklerne i begge dine lår. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en masse spændinger i dine lårmuskler. Stram godt til, så du laver en ma
Mærk den spænding. Hold den lidt endnu. Og giv så slip igen. Giv slip og lad musklerne i begge lår få lov at slappe helt af. Og du skal arbejde med musklerne i underbenene. Stræk tæerne, så de peger væk fra ansigtet. Mærk spændingen i underbenene. Mærk, hvordan det føles at spænde på den måde i dine underben. Og giv så slip igen. Og bøj fødderne den modsatte vej, så tæerne peger op mod ansigtet. Stram godt til. Mærk den spænding i dine underben. Og giv så slip igen. Giv slip og lad musklerne i underbenene få lov at slappe helt af. Og spænd så alle musklerne i dine fødder. Stram alle de muskler, du kan få fat på i dine fødder. Stram godt til. Og mærk, hvordan det føles at spænde sådan i dine fødder. Og giv slip igen. Giv helt slip. Lad musklerne i fødderne få lov at blive helt bløde og helt afslappede. Mærk nu afslapningen i dine fødder. Og lad afslapningen spredes op til dine underben. Videre op til lårene. Og videre op til den underste del af kroppen. Mærk afslapningen i bækkenbunden. Op over maven og endeballerne. Videre op til brystkassen og ryggen. Og mærk afslapningen op i dine skuldermuskler. Mærk afslapningen op i dit ansigt. Kæberne, øjnene og panden. Mærk afslapningen op i toppen af hovedet og ned over baghovedet. Lad afslapningen sprede sig ned til dine nakkemuskler. Mærk afslapningen ned i dine skuldre. Og lad afslapningen sprede sig fra skuldrene ud til dine overarme. Ud i dine underarme. Og ud i dine hænder. Mærk afslapningen helt ud i fingerspidserne.
Og nu skal du spænde alle muskler i kroppen på én gang. Spænd alle de muskler, vi har arbejdet med i hele kroppen på én gang. Musklerne i armene og benene, hænderne og fødderne. Alle musklerne i kroppen og i hele ansigtet. Stram virkelig til. Spænd alle muskler på én gang. Og giv så helt slip igen. Giv helt slip. Lad alle muskler i hele kroppen få lov at slappe af. Mærk afslapningen i hele din krop. Og lig nu bare og nyd afslapningen i hele kroppen.